Vi er taget ud for at besøge Maria Plov for at høre mere om hendes arbejde som grafolog. Til trods for, at Maria snart bliver 90 år, har hun travlt i køkkenet. Hun har nemlig lige lavet 3-retters menu til os. Så prøv lige din kage og kaffe. Ej, skal vi have kaffe? Ja. Det er sikkert en service. Jamen, Jeg hælder lige noget op til min kamera. Ja, her. fint. Så, og sikkert nogle flotte kopper. Hvor får du sådan noget? Det er fra min bedstemors hotel i Davos. Ja. Det er, vi drikker kun af det her. Ja. Og du drikker ikke kaffe der? Ikke lige nu, jeg har drikket lidt flere kopper i morges. Sådan. Så. Men der er godt nok meget sjæl og varme i det her hus. Ja, det håber jeg. Det synes jeg godt nok. Hvad får du så tiden til at gå med, når du bor her alene? Du kan tro, jeg har travlt. Det har du. Jeg arbejder og hjælper folk med at komme videre. Fordi jeg husker på, det er også svært i det med de afskedelser, der er. Og med mange, de kommer pludselig ud af et arbejde, de har været for eksempel 40 år i, og så pludselig står, og så længes de tilbage til det samme. Men du ved, når der kommer en forandring i vores liv, så er det meningen, at vi skal starte på ny, og ikke længes efter det, der er sket, det er forbi. Så det er noget, man kan leve i nu? Ja, det er sne fra i går. Ja. Det er forbi. Jeg er uddannet hos professor Dr. Lütcher i Schweiz. Han var verdenskendt farvepsykolog også, og skriftpsykolog også. Og og jeg har arbejdet i over 40 år her i Kolding, så det er længe. Ja. Hvor har du arbejdet henne? Du er selvstændig lige fra starten? Jeg er selvstændig. Og det andre, for firmaet kommer til mig, jeg arbejder også mig har i gamle dage meget kriminelle ting. Jeg arbejder med for politi, og for, du kan lige læse dig frem til her. Jeg vil fortælle dig, at skriften er sjælens spejl. Det er en slags gestaltsterapeutisk proces, som skaber en kreativ udformning i rytmisk forløb af vores udvikling, adfærd og reaktioner. I skriften har vi 3 faser: krop, sjæl og ånd. Derfor vil en analyse af en skrift vil kunne beskrive vores styrker og vores svagheder. Hvor vi fungerer bedst, er vi overvejende forstandsbetonede eller praktisk skabende, kunstneriske i vores udfoldelse, eller fortrænger vi altid, som belaster os i det ubevidste. Og det er det specielle, jeg har fundet det ubevidste, altså de fortrængte ting. Ikke? Og så har vi, og så en anden spørgsmål. Grafologi har sin udgangspunkt i system, som består af 23 variabler. Skriftpsykologi er en kombination af systemer og psykologi. Det vil sige at arbejde med et fag at kunne bruge sin kreative forstandsbetonede intellekt og viden. Det vil sige at arbejde både med højre og venstre hjernehalvdel. Kunsten består i at kunne bruge både pensel og pen. Skriften er ligesom en musikstykke, en helhed. Noderne er detaljerne, som er med til at skabe helheden. Rytmen i skriften kan vise en kunstnerisk anlæg. En maler sammenligner sin pensel med sin pen. Vi gør begge dele for at beskrive vores indtryk, vi får af det vi beskæftiger os med. Ikke? Så har vi altså også meget mere, hvor vi kan det gestaltsterapeutisk proces også, som skaber en kreativ udformning, en rytmisk forløb af vores udvikling, adfærd og reaktioner. Og det er faktisk, jeg kan, hvis I nu skriver det der, skal jeg prøve det? Ja, så kan jeg lige beskrive det lidt, og så får du en levende fornemmelse af det. Du behøver ikke tænke, hvad du skriver, og man kan ikke skrive vers og sange, for så kan jeg ikke bruge det. Så jeg skriver bare det, der står der? Det noget af det? Ja. Okay. Og så hele. Ja. Nu går i gang. Ja. Ja, men så er jeg spændt på, hvad du har at sige om mig. Ja, se, dit skriftbillede viser, at du er egentlig
Du er ganske specielt. Du er en helikopter, der suser rundt i firmamentet og gerne vil have en tryg, sikker, fast landingsplads og få lov til at slappe af, hygge dig, og så ikke helt til at blive kontrolleret. Og det irriterer dig mig, hvis man så pludselig prøver at sige, hvad skal du nu, hvorfor gør du det, eller det. Din personlige frihed er vigtig for dig. Og du virker også naturligt lige til umiddelbart gå din egne individuelle veje. Men hvis jeg ser på din skrift, så har du en strålende overflade kontakt med en bagvedliggende psykisk distanceret. Nok ses, men ikke kom for tæt på. Fordi du er meget forsigtig iagttagende og afventende og se, hvad tingene udvikler sig til, før du siger ja. Og du er meget sensitiv, finfølgende, og også underlagt månen, cyklus, fordi omkring den tid, der har du lidt uro i dig. Og så kan du også være lidt stemningssvingende, kan jeg se. Du er meget stærk individualist, har mange originelle, spændende idéer, og er som June er mere sådan store altså helhed og detaljer som sekundær. Du har sans for detaljerne i en helhed, kan bygge dem op og pille dem fra hinanden og slippe godt fra det. Og du har en klar overblik, inddeling og organisationsevne er fint. Du arbejder også gerne ud over tiden, hvis det er nødvendigt, men det ser også ud til, at du er tryghedsnarkoman, og også har svært ved at sige farvel. Og så ser det ud til, at din originelle kreativitet, den er, der er Sunio mere konsekvent, end du er. Du kan godt være inkonsekvent med det hele, fordi du vil aldrig låse dig fast i noget bestemt. Når du så går i gang med et eller andet noget, vil du have mulighed til at se tingene firedimensionelt, i stedet for kun enten eller. Og så gør du det til sidst, at du får den afveksling behov for frihed at vælge, kan være med til at gøre, at du så ikke kan tage en beslutning, sådan, fordi der kan lige så godt komme noget nyt på vejen samtidig. Og du kvik og vogn slap færdig, har lidt en underfundig humoristisk sans, som godt kan have lidt spidser på en gang imellem, men det er bare for at beskytte dig selv. Du er en høj. Det ser også ud til, at du vil gerne være brobygger, men kan ikke altid finde stenene til at sætte sammen. Er meget præcisionsminded og nøjagtig omhyggelig, intet bliver overset, alt er under kontrol. Det skyldes din empfindelige æresfølelse for. Og så er det du er fagligt dygtig, det er ingen tvivl om, og men hjemmefra er du nok helt lidt, hvor en lav plus nok ses, men ikke høres for tit. Det har gjort, at du har iagttaget og lært dine omgivelser at kende ved at iagttage fornemme og være skeptisk afventende og se, hvad tingene udvikler sig til, og har lyttet til de voksnes kommentar og har integreret det i eget. Så du har lige så stille at udvikle dig på din egen specifikke façon. Du har evnen til at kunne lade dig slå ud af bagateller. Det er ikke de store ting, der vælter dig, det er små ting. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er helt utroligt. Så kan du se, det er det arbejde, jeg har. Ja, men ja, okay. Så kan du så fortælle led en. I var partner, kunne I passe sammen som partner. Men det er vi jo også, og vi passer perfekt sammen. Ja, det er derfor, jeg ikke fundet et par. Men du har måske en partner. Ja. Ja, men ellers hvis I var et parforhold, så har I passet sammen. Det er derfor, I tiltrækker hinanden. Fordi I har så store modsætninger i det. Du er personligt meget stærk.
June, så udviser mig stærk, og du er mere beskeden, og er egentlig sådan set, at din artidighed, din behændighed og fleksibilitet er din styrke, men også din svaghed. Så du kan lige, du kan skifte farve som salamander, hvis det skal være. Og der er du diplomatisk behændig, hvor du er egentlig sådan set mere, du er moderlig, omsorgsfuld og egentlig sådan set meget virkelighedsnær i mange retninger. Det passer rigtig godt. Men kan du ikke fortælle, man kan ikke fortælle lidt om kærligheden der, vel? Du er så distanceret, du giver folk ikke nogen chancer. Din partner kan ikke komme så tæt op ad dig, som han gerne vil, for du er angard. Og du lader dem komme så tæt på, at du får nogle bløde mænd, som du skal være mor for. Men det du siger der også, det er jo rigtigt, det er fuldstændig rigtigt. Det er jo helt rigtigt. Men der skulle jeg nok have undersøgt jer med de psykiske tester, fordi du er i fin kontakt med ånd, krop og sjæl. Du stoler 100% på din kvindelige instinktive fornemmelse, og det giver dig forudseenhed. Du kan fornemme, hvis der er far på færd. Det er derfor, du kan trække dig på den måde. Trods din svære scenarie, så kan du trække dig. Og her, der er du forbeholden, du er skeptisk afventende og ser, hvor tingene udvikler sig til, før du siger ja. Men du virker naturligt lige til umiddelbart, men måske altså ikke tage fejl, for du distancerer dig. Jeg vil gerne ud af den der helikopterting der. Nej, det skal du ikke, for så mister du noget. Fordi du skal ikke lave om på dig selv, når du er 32. Du kan erkende nogle ting, du kan lave om på nogle ting, men du må ikke forandre din karakter, for det er den, at du er så charmerende, som du er. Du er meget charmerende og har en fantastisk flair, en god psykologisk indlevelsesevne i dine medmennesker. Alle de der plusser, dem skal du da ikke miste. Det er utroligt, at du kan sige så meget. Det synes jeg. Så på linje, hvis vi skal arbejde sammen, så skal jeg have 20 linjer. Det her, det er kun en smagsprøve. Ja. Empirisk, altså, hvad kan man sige? Jeg er vant til at se skrifter, og jeg arbejder med skrifter, som skal ansættes. Og politi i gamle dage, mig og kriminelle skrifter. Og jeg har lige kigget i dag, der var Rosenberg i avisen. Den skal jeg lige til at analysere nu, fordi det kan være interessant for mig selv. Og så har jeg over for eksempel, hvis I nogensinde kommer til Fængselmuseum i Horsens, der ligger Dr. Best analyser for mig. Jeg har analyseret hans skrift. Jeg arbejder stadigvæk ved anonyme breve endnu. Og fordi der er stadigvæk nogen, der skriver til skattevæsen med håndskriften. Og så sender de det til betræffende, og jeg finder ud af det, hvem det har skrevet det. Det har jeg lige lavet nogle stykker. Ja. Og også inden for firmaet, hvor de anonyme skrivelser dukker op, så arbejder jeg også med det. Og så, jeg har mange ting, men jeg har jo tavshedspligt, så jeg kan ikke sige så meget om det.